Hvad så op med laverne, kammerat? Det er røveri, du. Hit med vandene. Er det ikke omvendt? Altså, du skal have den der på hovedet og den i hånden. Det er en ommer. Bliver du siden, så kommer nej, du igen. Nej. Det er ikke en ommer. Det er en ommer, mand. Overhovedet ikke. Det virker jo. Altså, bordet fanger, ikke? Altså, du kommer ind sådan, og det må du selv. Altså, det er din egen fejl. Fanden, sidste gang jeg kommer her og røver din idiot, mand. Og ja, du behøver ikke tage på den måde. Og dermed, tak for i aften. Tak her fra Deo Løgn. Og husk! Nå, det er glemt.